Goodbye, motherfucker! Velkommen til episode fra Linkstacraft. I dag skal vi ned og søge noget, som I altid plejer, og ja. Prøv at se, hvor meget vi har skaffet af det. Altså prøv at Jeppe, kig lige i kisten, hvor meget vi har skaffet af det. Kigger jeg ind ud. Alt det skal vi se lige i dag. Kun det? Ja da. Og vi kan godt lige tage de her 9 stykker med. Kom. Vi kan også tage lidt af det her med. Skal vi ikke bare starte med at tage... En inventory der nok. Bare tage fuldt. Fuld inventory. Bum. Vi skal have 3 hotbars. 3. Jeg har en hel inventory. Ja, men hvad så med hernede på hotbaren ting? Altså jeg har 3 hotbars ting, der er svært. Det er ikke om mig. Hvad har du? Jeg har ikke noget. Lag, er du syg? Ja, der begyndte at lag på serveren. Lidt rip. Men det skal ikke stoppe at sige at spille herinde. Det er vildeste server nogensinde. Og vi har fået en ny band på grund af, at den den gamle hedder band, der livede. SYT. Ja, den gamle band, der livede ved Awesome Guy, og så joinede han ny, så var han ejer der, og han blev ved med at invite folk og blive Jeg kan allied. sælge seeds nu. Ja. For 1 krone. Lag. Nu lægger vi. Wow. Bum, 14 mil. Bum, det var det. Ja, sorry for at I kan høre vores mus rimelig meget. Og I kan høre Jeppe så meget. Ej, jeg kan nok høre ham lidt mere, på grund af at jeg har sådan... Min Skype-indstillinger fucker, så jeg skal lige vente til Jeppe han kommer herned, så han lige kan fikse noget af det. Men ellers så har jeg bare taget Skal vi så tage 3 hopper sprød der? Sætagtigt. Nej, men vi har stadig lidt kaktus, vi lige kan tage med os. Jeg tager bare det hele. Jeg tager det hele og deler det. Okay. Ja. Hvad sker der for lag? Okay, lad os se. Bum. Nu gør jeg det forkert. Du har 6 stacks, ikke også? Jo. 7. Der. Bum. Der. Okay, jeg har 7 stacks og 15. Jeg ved godt, du har lidt mere, men kom. Jeg har også flere Skal vi ikke også lige tage brød med? Nå jo, det kan vi godt. Vi tager 3 hopper svær på grund af, det kan vi begge to. Og så deler vi den sidste her. 3 hoppers. Du må gerne kaste med det, men... Ja. Fuck, det bokker, når man flytter rundt i ens inventory. Og den sidste hopper. Tag 2 stacks hver, så en halv. Hvor mange brød har du? Jeg mangler 3 stacks og 2 rækker. Ja, bare kig lige den her hopper. Det er til dig. Ja. Og så der hoppers i den her. Eller sådan der. Resten af dit, det der i. Så har vi altså ikke mere brød. Så kan vi da se. Der må også være cirka 1,5 million her. Det ved jeg ikke. Det kan I lige regne ud. Bare pause videoen. Hvor mange penge er der her? Så skriv det i chatten. Boom. Er du allerede i gang med at sælge? Nej, jeg skulle bare lige vise, hvor meget jeg havde i inventoryen. Jeg har 14.200.000. Og nu er jeg sådan like meget mere. Nu har jeg 15 mil. 15 mil og 200.000. 15 mil 350. Og vi har fået en ny regel, hvis man skal teame med os, så kan du købe tid for poletter. Så vi skal altså en eller anden pris op med, jo flere poletter du giver, jo længere tid, så du kan ligesom købe team af os for poletter. Ikke en team. Hvis I skal team, jeg har en meget nemmere måde at sige det på. Hvis I skal team med os, så skal I give 2 poletter. For hvor lang tid er vi så team? Det er i hvert fald 2 uger, altså. Det er sådan rimelig lang tid, altså. Altså Jeppe, prøv at komme, vi har fået rimelig mange. Vi elsker dig, Mark. Vi skal jo lige mark på det her skilt. Ja. Smukt. Mark, jeg tror han er vores største fan der. Skal vi tage 2 poletter hver? 2 emerald. Ja, og 2 guld og 2 diamond. Bum. Nu skal vi ned og åbne poleds. Jeg tror lige, jeg skal have en gear. Gear.
Altså, du lader gear. Altså, Nej, vi skal ikke dø, ja. Og vi skal også sælge lapis i den her episode, tror jeg. Kan vi ikke lige så godt gøre det, Jeppe? Prøv at se, hvor meget vi har. Jeg kan ikke finde noget læderarmor. Det er her. Nå, det er også herovre din bums. Der er heller ikke noget læderarmor. Du må lave det ud af det der læder, vi har. Vi kan tage vores kits, når vi lige kommer tilbage. Fuck, det burger. Fiskepøb. Fiske. Rankede du op? Fik du jackpot? Fiskepøb går i min klasse. Vi går ned og åbner, vi løber samtidig, det er mere sikkert. Seriøst, fik han fucking jackpot igen. Nu går du klar. 3, 2, 1 nu. Spurt. Der er allerede en efter Der er os. et bag os med... Nej, lobby band, please ikke. Oh, please. Der er ikke nogen der er efter os, Jeppe. Brug dog Vi efter. starter med guld. Ja. 3, 2, ja. Ja, gå bare i gang. Det var rart. Guld. Jeg fik guld i gulden. Der var jackpot. Kom nu. Guld igen. Diamond. Okay. Så tager vi diamond. 3, 2, 1 nu. Jeg fik kun diamond. Iron. Jeg har kun fået iron og 3, guld. nå. Ja, jeg fyrer dem bare, Jeppe. Lag. What? Iron? Det gør jeg også. Fuck, jeg lagger. Så Okay, er nu det er det, en nu er det til goodies. Ja. Nu. Kom nu. Guld. Jeg fik også guld. 48.000 for guld. Holy moly, mother hund. Guld. Iron. Okay, jeg er oppe på 15,5 mil. Ja, du har 440.000 mere end mig. Der står en om bag cellen. Eller om bag cellen. Hello, motherfucker. How are you? Jeg springer nu. Jeg dræber ham bare. Det er lige meget. Nå. Og som I kan se, lad os lige løbe hen i safe zone. Jeppe, kom lige med. Vi er i gang med at, som I kan se, vote. Vi er i gang med at spare point. Nu kan vi lige prøve point ball. Vi skal have 50 points hver. Og så laver vi et kæmpe drop. Eller nej, til os selv. Altså, Ja. hvor vi åbner nogle af de her sindssyge keys. Altså 50.000 for iron, hvad skal der ske? 180.000 for en fucking emerald. Altså vi bliver jo stenrige, når vi åbner dem. Det er... Så lige op til at 50. Det er... Det er mange penge, ja. Prøv at tænke på, hvis man bare får 10 af de der, så får man 1 million. Altså prøv at tænke på, hvor vildt det vil være. Det er 20 af de der nøgler til hver. Ja, det er så vildt. 20, det er jo næsten 1 million til hver. Ja. Yeah. Der er sådan set heller ikke lang tid til i plus. Nej, og jeg venter bare til, at jeg kan vote. Du har vote i... Husk at abonnere til Ejerens YT. Ja. Den er... hans endgame. Skal vi åbne flere billetter? Det ved jeg ikke lige. Skal vi så ikke tage nogle diamond og guld, på grund af den skaffer vi jo hurtigt. Du kan jo tage det kit hver dag. Kan vi så ikke bare tage 2 diamonds hver? Så er jeg fri for at tage guld. Og så 1 guld. Okay, og så i morgen, så er vi oppe på 4 emerald og 5 guld. Så det er fint. Og vi er stadig i gang med at købe noget kaktus her. Og ja, vi har lavet kaktusfarm inde i Jeppes celle ovenpå. Da vi får alt for meget weed. Synes jeg selv. Vi magter sådan ikke høsten. Eller, jeg magter ikke, men jeg gør det alligevel. Og Jeppe, han gør det bare aldrig. Men Du er også meget mere på end mig. Men stadig, når du er på, så render du bare rundt. Altså, I kan se, hvor meget jeg spiller herinde. Jeg har spillet 8,41 dage. Jeg spiller mere. 8,53. Alligevel ikke så meget mere. Nej, bare vent. Jeg skal være på hele natten.
skal bare spille i det. Nu er det fredag, men I sætter nok den her lørdag morgen eller sådan. Hos mig ser den nok fredag aften. Ja, emerald. Den gik lige over sådan 3 emerald. Og så var Ja, det kom min også. Den gik lige over en emerald. Den gik over 3 emerald og over 2 iron, og så fik jeg emerald. Fik guld. Men hold kæft, det er lækker, mand. Den er polet der. Helt vildt. Jeg er på 15,5. 15,5 mil, og nu får Ja, jeg... 50.000. Ja. Jeg fik guld. Nej, dia. Det er meget fedt, poletter. Wow, en mining gear. Så er der kun 5 millioner til at... hvad hedder det? 5 millioner til det bliver sindssygt for Euro. Ej, jeg tiger han bare ved. Han vil gerne tige. Ja, det ved jeg ikke. Han skulle nok også til spawn alligevel. Nå, lapis skal vi også sælge. Ja, lad os sælge lapis. Kære julemand. Ja, Jeppes forældre kom lige ind. Så ja, jeg spiller bare lige lidt for mig selv. Forever. I am so lonely. I had nobody. Okay, jeg tager bare det hele. Fuck ham. Okay. Okay. Vi kan få så meget her. Tag. Kig i den her kiste. Tag alt det her. Nu skal jeg lige dele det op. Sådan der. Det er dit. Hvis vi dør nu. Fuck det. Det er bare lapis. Det er bare mig, der miner, og dig, der løber rundt. Jeg bliver ved. Lige til du begynder at høste. Hej. Hej, Laurits Slutscher. Der så vi på en stream, det var meget rart. Han gav os nogle vilde ting. Og en ting, der er 2 ting, vi mere skal have snakket om i den her video. Fordi for det første, den første ting, det ved jeg godt. Det er, at vi søger en SMP Konstance. Og der er en efter os med egen svær. Grib os. Jeg kom til skolen. Skal vi lige trolle ham? Og sådan løbe ud. Slå mig? Nå. Grib. Bare de gjort sådan, som jeg kunne se i blogs. Okay, lad os lige tage med Kit Emerald og så smide alle. Nej, jeg skal faktisk bruge toolsene, for så klammer jeg. Jeg skal bare ikke bruge mad. Okay, så har man også. Og forresten, vi begyndte på Skyblock ind på Lextechcraft, og hvis I gerne vil se nogle Skyblock, så bare lige skriv det. Ja, hvis I gerne vil se Skyblock herinde på Lextechcraft, altså fra deres Skyblock, så skal I bare skrive ja, eller sådan noget, ja. Eller andet i chatten. Bare skriv ja, jeg vil gerne se Skyblock. Ja, jeg vil gerne se Skyblock, ja. Og sådan et like. Like for mere. Alle de penge, mand. I kommer fandme til at høre vores mus meget i dag, mand. Det er helt vildt. Kan jeg gøre det her? Nej, det er min. Sælge. Monies. Ej, okay. Det er sådan, min mor klikker, når hun spiller Minecraft. Det er sådan her. Så tjente man lige over 150.000 der. Ja. På mig, der gør nogle ting, Jeppe, hva'? Du burde takke mig rigtig meget. Meget af det lapis har vi også fået doneret af Mark. Nå, ja, det glemte jeg lige. Ham der Mark, ikke også? Virkelig. Han er den flinkeste gut. Jeg tror, han er vores største fan, så vi er. Ja, han donerer som en syg hoved. Ja. Han har givet det, der svarer til os 1 million til hver. Ja, det har han nok. For han giver også brød nogle gange og sådan noget. I går, ikke også, der var jeg med til et drop party, ikke også? Eller, han skrev drop party i spawn, og så havde han fuld inventory af seeds, wheat og iron gear og alle de der ting, man dropper og sådan noget, du ved. Så, det var lidt klamt af mig, ikke også? Men så gik jeg hen til hans celle, og så da han gik ud, så han mig ikke. Så lige da han gik ud af mafiaområdet, så flækkede jeg ham. Og så fik jeg bare, jeg ved ikke, lige hvad der svarer til
Ja, I kan som sagt se, at vi har rimelig meget gear. 5 stæks brød. Ja, I siger bare til, hvis I vil have et lille sæt iron gear. Ja, vi har 4 double chests iron gear, så vi kan på det. Nej, der er også lidt herovre. Og diamond gear. Det her gear, det er noget. Det her, det er Ren Protection 2, som jeg aldrig har brugt før. Helt Ren Protection 2. Det bedste armor vi har. Så har vi Protection 2 her, som jeg har brugt lidt. Så har vi lidt her, noget random, noget vi har nakke folk bare med. fucking meget. Og noget her, vi har nakke folk med. Alt Noget her. gear, plus nedenunder. Her. Og her. Nedenunder, der har vi også bare gear. Prøv at se, vi har haft det sjovt. Ja. Jeg og tænkte så på, Jeppe, om vi skulle snart begå et vagtkill sammen med nogle af gutterne. Mm. Og Markus Super, han og team. Ja. Han har givet mig 5 paletter eller sådan noget. Og så har vi også noget her. Og her. Og her. Ja. Og så har vi også lige nogle enchanted. Vi takker meget for hver gang, der lige kommer sådan en sød besked, hvor der står Estreas, for eksempel, og Jensen. Jeg er jeres største fan. Det betyder meget. Jeg begynder at tude hver gang. Jeg begynder bare at sidde og... Ja. Og så tak for... Lad mig lige se, hvor mange subs. Jeg ved i hvert fald, jeg har 88 subs. 35 subs. Tak for 35 subs. Og tak for 88 subs hos mig. Eller Jeg fandt ud af, at ham der gav sig for at være buddhistens lillebror på stream, det er ikke buddhistens lillebror, jeg har spurgt buddhisten. Det ved jeg. Så han var fake. Jeg ved det. Så dum er jeg ikke. Nu er jeg træt af den her pressure plate der herinde, så det kan få lov til at stå der. Kan du ikke sætte den her? No. Så sætter vi den hernede. Upti. Det ser faktisk ikke engang dårligt ud. Det ser sådan like mega dårligt ud, men kom så. Du er faktisk meget fedt som gulv. Ja, det var sgu nogle hotte piger, du fandt der, da vi gik forbi dig. Haha. Nå nej, det var drenge. Aha. Ja, som I kan se her, så har vi lavet en kaktusfarm ovenpå. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal vise det. Jeg kan stille mig herud. F5. Kan I se det? Kaktusfarm. Heroppe. Heroppe. Deroppe. Deroppe, og det er der også henne hos Andreas. Det er fuldkommen en med en til. Og der har vi Mr. Minecraft. Hvad så? Fuck det mærkeligt. Wow, der var lige sådan en lægspræk, så lignede der kom Det var... sådan. Ja, jeg så det godt. Nå, er der noget, vi skal lave i den her video ellers? Hvis det nye Mafia-celler. Kit A Mafia. Jeg tager lige mit Kit A Mafia. Her er det nye Mafia. Nej, fuck det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det er, at man kan se- ikke særlig gemt det her black market her. Som I kan se, så er det blevet meget større her. Og meget pænere, fordi vi var trætte af, når man gik herind. Så hvis man sådan gik tilbage eller sådan noget, så var der sådan ingen plads. Så nu har vi det der, hvor vi bor. Vi har boet herinde. Så vi mangler at bo herinde, men der kommer vi ikke til at bo. Så ja, der er blevet lavet et mafia, fordi der er mange, der klager, der er for lidt mafia-celler. Andreas, ved du hvad der kunne være fedt? Lige her, ikke også? Der kom sådan en lille hus, der hedder The YouTube-celle derinde. Stop Det kunne dig være selv. meget fedt, kunne det ikke? Stop dig selv. Det kunne da være fedt. Oj, der er faktisk nogen, der har købt LOL, der er altså nogen, der har købt celler. Nej, Der er hvor mange, der har dumt, købt der er en. celler. LOL, hvor dumt, der er en, der har købt celler helt nede bagved. Lol, hvor dumt. At indrettet. Nope, den er overhovedet ikke indrettet. Nope. NP. Okay. Lad os løbe hen og tjekke Black Market ud. Se om det er... Det er ikke. Men som sagt, det er mig og Andreas har spillet lidt på Skyblock, så vi kan optage. Vi kan faktisk lige gå derind. Ja, det er også det, jeg tænkte. Hvis vi skriver Jeg Skyblock, så kommer Ja, vi Skyblock. derind. Og det er det, vi har nu. I kan komme hen til vores Skyblock her. Fuck, der var faktisk begyndt at spille mange af. Så her, så kan man komme hen, så spawner man på barrelblokken, og så har vi lige en lille træfarm her. Andreas, jeg har lavet en lille fail, der kan stadig komme store træer, men det er ikke de helt store træer. Du kan se, det her, det er det største træ, der kan Yes. Så I kan skrive, hvis I gerne vil se herinde, vores Iceland er level 44, men vi har også en inde på MindLife, men den er lidt for OP til at starte Ja. den. Skal vi vise den, eller hvad? Skal vi gøre det? Kan Jeg kan jo fly, så det er meget nemmere for mig. Lad os lige finde. Jeg går lige ind på den. Ja, sorry for, at vi bare sådan går rundt på random server og sådan noget, men det er meget hyggeligt. I kan se her. Det er Det er her. vores Iceland. Vi har fyldt det hele ud med kobbestøvn.
Og så prøv at se, skal vi lige vise mobfarmen? Ikke flyve op i den nu, de skal først lige se, hvor meget den producerer. Ja, hvis der overhovedet kommer noget. Det burde der komme efter et par sekunder. Så burde der komme. Men ja, Der begynder der at komme. det er fans. Se, så vælter det Skal jeg bare. magte det der skal. Så mange, ikke så mange som der har kommet, men I kan se her. Nej, det er på grund af, at vi ikke har været på. Det Den har bare været i gang. Nå, skal jeg lige flyve op og kigge? Ja, så du lige kan vise den. Jeg har lidt mørkt, men sådan er det jo. Det er en Og mobfarm. så har jeg bygget det her hus herinde. Ej, hvor er det smukt. Og den der mobfarm, det var meget stort for redstone. Og jeg byggede alt nærmest. Her skal vi have chest room, hernede skal vi have en kæmpe farm, hvor vi kan tjene penge. Men vi spiller ikke så meget mere end det Men mere på. så kan I så vælge, om vi skal begynde på Linkstick, eller om vi skal køre videre på den her. Ja. Det kan I så skrive. I kan skrive, jeg vil gerne til Skyblock, og så kan I skrive, så kan I Hvilken gå ned server på, det er på. så kan I skrive, og så bagefter kan I skrive, jeg vil helst se på Linkstickcraft eller Minelife. Hvor meget kylling har vi egentlig fået? Og Minelife er stadig sådan her, Jeppe, den virker sgu da meget godt, den her kylling i. så det staves Minelife. Minelife og Linkstick Craft. Nej, okay. Woo! Eller I kan også bare skrive ML eller LTC. Ja, jeg er inde på prison igen. Ja. Så ja, det kan I skrive, hvis vi skal. Okay, der er egentlig brød her. Hvor meget? 875. Ej, det er lige så meget, ikke? Og kaktus, det er også 200 rib. Men jeg kan meget godt lide det her design. Så kan man komme ovenpå. Meget nice. Jeg har vist ikke meget lort. Så kan man også købe farver. Nå nej, det kan man også derovre. Nå, så kan man bare hoppe ned til damage eller hvad. Okay. Ja. Hihi. Der er en herovre, der har selvhår. Er det ham der Rosenby? Ja, det er ham. GG. Har en dør. Ej, sådan ikke han dør. Nå, men skal vi afslutte episoden nu? Tja, det kan vi da godt. Og så tror jeg, Jeppe, er du på, vi spiller et omgang Egros sammen med Christian? Optag det. Ja, så kan I se, hvor doven Jeppe han er. Jamen, minigame, det er ikke bare det, jeg hele tiden gider at spille. Nej, SMP, drenge. Skriv! Nå, skal vi runde af? Ja, kom, vi slutter her. Tak Tak fordi I så med. Like, subscribe, smid en comment, og som sagt, mig Andreas søger SMP. Jeg søger intro og banner, på grund af, jeg kan redigere, men jeg gider bare aldrig at redigere. Jeg kan også redigere, jeg ved bare ikke lige, hvad fuck jeg skal bruge for den program til den her skide Mac. Det er det, Andreas, han er ikke den, der gider tage sig tid til at finde ud af. Jamen for fuck's sake, Jeppe. Det var ikke mig, der valgte at købe en Mac. Det var min mor, for at hun kunne bruge den. Men ved du, hvad jeg sagde til hende? Jeg sagde, fuck dig, mor. Nu er det min computer. Så sagde hun, okay, ro på. Nå. Så køber jeg bare en ny. Like, subscribe, smid en comment, og jeg skriv, hvis I vil til Skyblock, så skriv, jeg vil gerne til Skyblock. Og så skal I skrive på ML, det står for MyLife, eller LTC, det står for Linkstickcraft, så I kan selv vælge med dem. Som sagt, Linkstickcraft er vi ikke nået lige så langt på som, ja. Så, og jeg søger mig Andreas søger SMP, og jeg søger intro og banner. Fuck, du har sagt det der SMP-pis mange gange i dag. Ja, men like, subscribe, og jeg har lige alt sagt alt det der. Hej hej.